Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video her på min kanal. Jeg tænkte i dag, at jeg vil lave endnu et afsnit af Nikkis filmeffekter. Og den sidste film, jeg kiggede på, det var Løvernes Konge, og det var rigtig sjovt at lave effekter på en tegnefilm. Og der er kommet rigtig mange forslag til den næste film, jeg skal kigge på. Og jeg tænker, at jeg vil kigge på Harry Potter-filmene. Så er det så bare lige spørgsmålet om, hvilken Harry Potter-film. Der er 8 styks. Og jeg har næsten lige set den første film, så den gider jeg ikke lige at se igen. Så jeg kigger på film nummer 2, som hedder Hemmelighedernes Kammer. Og så ser vi den også på dansk tale. Så kører vi! Der er virkelig mange ens hus. Jeg har jo været på de rigtige Harry Potter-lokationer. Og i virkeligheden var der kun 4 huse, der var ens ved siden af hinanden. Så det er lidt vildt det der. Jeg kan ikke lukke dig ud, Hedvig. Jeg må jo ikke... Det er første gang, jeg ser den på dansk. Okay, jeg har kun lige set 1 minut af filmen, men jeg har allerede fået en idé. Vi kigger lige på sengen med uglen. Så er jeg færdig med den første effekt. Det tog lidt tid, fordi jeg skulle også lige optage nogle ting på greenscreen. Og jeg kiggede på den her scene, hvor Harry Potter kigger i sit fotoalbum og prøver at få sin ugle til at være stille. Så lad os se mit effektklip. Jeg vil også blive sindssyg, hvis en fugl sagde sådan. Det er bare mig selv, der laver ulelydende. Ja, god start. Lad os se videre. Hvis du ikke kan styre den forbaskede fugl, så ryger du ud. Hvem gider også være venner med dig? Rar familie. Så kommer Dobby-scenen. Den har jeg leget med før i Livet på Hogwarts. Dobby, husalfen. Jeg tænker lige at lege med Dobby-scenen, fordi jeg har lige en idé. Så er jeg færdig med den. Jeg har leget lidt med den her scene, hvor Dobby hammer sit hoved ind i kommoden. Så lad os se mit effektklip. Dobby er kommet for at dræbe dig, herre. Jeg tror, jeg skal brække mig. Jeg har igen byttet rundt på nogle replikker. Det er sgu sjovt at lege med. Lad os se videre. Harry! Hagrid! Goddag, Hermione. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, at i den danske version, der siger de Harry, Ron og Hagrid, altså de engelske udtalelser, men lige præcis Hermione bliver udtalt Hermione. Hvorfor det? Så skal de andre, der også hedde Harry, Ron og Hagrid. Nå, jeg tror, jeg vil lege med den her scene nu, hvor Harry og Ron er på vej til Hogwarts i den flyvende bil. Så lad os komme i gang. Så er jeg færdig med den. Jeg har bare leget med den her scene, hvor Harry og Ron flyver over London i den flyvende bil. Og her kommer min version af scenen. Ron, bare så du ved det. De fleste mugglere er altså ikke vant til at se en flyvende bil. Nej. Ja, Harry bad selv om det. Nå, vi ser videre. Det er også en virkelig flot lokation. Det er oppe i Skotland. I kan jo se min lokationsvideo om Harry Potter, hvis I ikke har set den. Så er der undervisning. Lad mig præsentere jer pris for super charme smilet. Jeg kan virkelig blive irriteret over hende der pigen der, den rødhårede pige til venstre, fordi at Christopher Columbus, som har instrueret de første 2 Harry Potter film, det er hans datter. Og det er selvfølgelig meget normalt at lave små gæsteroller og putte personlighed ind i film. I Ringenes Herre for eksempel, der kan man se instruktørens børn i en scene, hvor Bilbo fortæller en historie. Men det er kun en enkelt scene og lige kort. Hende her, hun er bare med i så mange scener i de første 2 film og skal være helt tæt på kameraet lige ved siden af hovedrollerne hele tiden. Og det er ret irriterende at se på, fordi hun har ikke noget formål og har heller ikke nogen replikker. Det er jo bare pig-signomer. Friskfanget. Pig hvad? Pig-signomer. Ed, snegle! Hvorfor ikke bare Avada Kedavra? Det er lidt uhyggeligt, at alle eleverne faktisk har et mordvåben i deres hænder altid. Først hørte jeg den på Smørges kontor. De der mundbevægelser. Hej Harry! Fera Vertu. Ja, hvornår har man også brug for den magi? Og hvorfor skal de lære det? Hvis man mangler et drikkeglas til ens cola, og man kun har en fugl. Okay, jeg tror også lige, jeg vil lege med den scene. Så lad os komme i gang. Så
Så er jeg færdig med den, og jeg har som sagt kigget på den her scene, hvor McGonagall tryller en fugl om til et glas. Så lad os se min version. Se, i dag skal vi lære, hvordan man transformerer dyr til Ginny Weasley. Således. 1, 2, 3. Pas på hovedet. Jeg har igen byttet rundt på lidt replikker. Pas på hovedet. Altså, det er lige så nyttigt som det andet. Nå, lad os se videre. Nu er det jeres tur. Okay, jeg har kun lige set 10 sekunder videre, men jeg tænker lige, at jeg er nødt til at lege med den her klasse lokale scene her. Så lad os komme i gang. Så er jeg færdig med den. Den tog en del tid, men jeg skulle også lige optage nogle ting på green screen igen. Så her kommer min version af scenen. Nå, hvem har lyst til at begynde? Ja, fru Granger. Professor, jeg tænkte på, om de ville fortælle os om beskidt kattehår. Avada Kedavra! Avada Kedavra. Jeg har lige optaget Milles mund og sat på McGonagall. Og så er det mig, der siger lyden. Og Ron, han sluger en porre, mens Harry råber. Jeg har en fest med det her. Det blev lidt ligesom den der Titanic-scene, jeg lavede. Så er der Quidditch. Det ser også ud til at være en farlig sport. Harry brækker også armen i den scene. Det er fandme en farlig skole. Det er lidt sjovt, i den der optagelse kan man se en kameramand ude til venstre. Ups. Vi patter. Sagde han lige, det er patter? Vi patter. Evan Esker. Okay, det er en besværgelse, men det lyder sgu da, som om man siger det. Okay, jeg tror, jeg vil kigge på den her scene nu, hvor de har undervisning eller prøve. Og de kigger lidt mærkeligt på hinanden. Så lad os komme i gang. Så blev jeg færdig med den. Den tog ikke så lang tid at lave, men jeg skulle igen optage nogle ting på green screen. Så lad os se min version af scenen. Så er det meget køligt. Ja, vi ser videre. Alle elever skal gå tilbage til opholdsstuen på deres kollegier klokken 6 hver aften. Okay, jeg tror lige, jeg vil lege med den her scene, hvor McGonagall læser de nye regler op. Ja, den leger vi med. Så er jeg færdig med den. Jeg har leget med den her scene, hvor McGonagall læser de nye regler op. Og jeg har igen byttet rundt på nogle replikker, så hun siger nogle lidt andre ting. Så lad os se min version. På grund af de seneste dages hændelser træder følgende nye regler i kraft omgående. Alle elever skal lære, hvordan man lærer. 1, 2, 3. Tak. Alle elever vil blive efterladt. Nu. Alle elever vil blive taget af monster. Mærkelige regler. Alle elever vil blive efterladt. Nu. Alle elever vil blive efterladt. Nu. Alle elever vil blive taget af monster. I kan også se her på tidslinjen, hvor meget jeg har klippet i replikkerne. Nå, vi ser videre. Så er de kommet til hemmelighedernes kammer. Så luk øjnene med det. Kom så. Hvad sagde han? Kom så. Nå, så er vi kommet til klimakset, hvor Harry kæmper mod den store slange. Eller basilisk. Okay, jeg tænker, jeg vil lave effekter på den her scene nu, hvor Harry kæmper mod slangen. Så lad os komme i gang. Så blev den færdig, og lad os så se min version af scenen. Ja, så den kunne filmen også slut. Jeg elsker den bøvs der. Jeg gad godt at se børns reaktioner, hvis de så den slutning. Nå, men i den rigtige film, så er det Harry Potter, der vinder. Og slangen dør. Nå, nu er jeg også kommet til slutningen af filmen. Jeg har også været i gang i rigtig mange timer nu, og lavet rigtig mange effekter.
Det var en god grine som altid. Jeg håber også, I synes, det var sjovt. Så tusind tak, fordi I så med. Og husk at komme med en masse nye forslag til film, jeg kan kigge på næste gang. Vi ses i næste video. Hej! Dobby er kommet for at dræbe dig, herre. Jeg tror, jeg skal brække mig. Ron, bare så du ved det. De fleste mugglere er altså ikke vant til at se en flyvende bil. Nej. Se, i dag skal vi lære, hvordan man transformerer dyr til Ginny Weasley. 1, 2, 3. Pas på hovedet. Nå, hvem har lyst til at begynde? Ja, Fru Granger. Professor, jeg tænkte på, om de ville fortælle os om beskidt kattehår. Alle elever skal lære, hvordan man lærer. 1, 2, 3. Tak. Alle elever vil blive efterladt. Nu. Alle elever vil blive taget af monsteret. Vi patter.